Ja, vi har også prøvet at bygge lidt forskellige elementer. Her har vi sådan et lidt udfordrende læringsmiljø udenfor, hvor der sker forskellige ting, og vi har læreren som sådan en forkromet vejleder og har overblik her. Og så har vi børnene, eller lærerne i pædagogen, og her har vi børnene, som sådan er på deres verden rundt omkring, og det er lidt for at bryde det her læringsmiljø, som vi også arbejder med nu, men endnu mere det med at komme ud og lave forskellige ting, så vi ikke står så meget i det her klasseværelse. Så har vi her loungeområdet, hvor der er allerede nogen, der sidder og har det godt og får snakket om fremtidige planer, og samtidig har et overblik og et overskud. Der står selvfølgelig også en, der holder stigen, for vi hjælpes ad. Her har vi, nu var det forældre og børn hernede, ikke? Hvor vi sammen skal arbejde hen imod at komme op og flyve i et fællesskab. Og nå målet og vejlede hinanden og bruge forældrene som en ressource midt i det her form. Her har vi skattekisten med det, vi skal nå frem til. Alle de gode sager. Og der er jo alt lækkert her i med læring og guldmønter. Her har vi også sådan et aktivt læringsmiljø, hvor der sker forskellige ting. Det kan være, at vi lærer lidt matematik og noget motor. Der kan være forskellige ting. Her har vi læringscentralen. Pælen, hvor der sker forskellige ting. Og så har vi eleverne. Børnene, som er alle mulige forskellige steder, fordi de er også forskellige steder i processen. Der er nogen, der er længere end andre, og når forskellige ting, og interesserer sig for forskellige ting, og er rundt omkring, og bliver nået, hvor de er, af også medarbejdere, læger og pædagoger. Har jeg glemt noget? Jeg prøver virkelig. Jeg tror, det er fantastisk.